Hvad fanden har I gang i, mand? Hvor kører jeg hen? Jeg vil høre, hvor I kører mig hen. Jeg har ret til at høre, hvor I kører mig hen. Jeg skal hente min kammerat bagefter. Nej, du ikke klapper i nu. Er du med? Du holder sin fede kæft. Prøv at høre, det er mig, der spørger dig, hvor du vil køre ham hen. Hvad laver du? Du tager fat i mig. Du stopper mig. Er du med? Jeg har ikke gjort en på, mand. Du skal ikke tage fat i mig. Er du med? Jeg spørger dig, hvor du vil køre ham hen. Og du skal holde din kæft. Jeg spørger dig, hvor du vil køre ham hen. Jeg kan ikke bevæge mig. Nej, du skal holde dig væk fra os af. Og du skal slet ikke tage fat i mig, når jeg kommer ind til dig. Er du med? Er du med? Hvad fanden snakker du om? Jeg spørger dig pænt, hvor du kører min ven hen. Og så begynder du at spørge ikke andet pænt om noget som helst. Det gør jeg krafthelvede. Nej, det gør sgu ikke. Jeg kan ikke bevæge halsen i min krop. Nej, men så tager den ned og hvad du? Jeg bliver nødt til at... Hvad fanden laver du, mand? Ja, det er dig, der er klovn, så ned med lidt pis der. Hvad fanden er det, du laver? Er du enig? Er du selv klar over, at du er der og laver dine sumper, mand? Jeg spørger, hvor du vil... Prøv at høre, jeg spørger dig.